Hvad står der sammen? Velkommen til Kraus FIFA, og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen. Vi kører altså op, vi starter altså op for alvor nu, hvor jeg virkelig prøver at se, om jeg kan opretholde en fast, ligesom, schedule på kanalen med nogle faste uploads. Det kommer ikke til at være spam hver eneste dag, bare med en random piss, men jeg vil virkelig gerne prøve bare at have i hvert fald minimum 3 videoer om ugen. Så det prøver jeg virkelig meget på, så godt jeg kan. Det her er altså den anden, fordi i går udkom OSM. I dag udkommer den her video her, som er en omgang nøglekampe. Inden vi går i gang med videoen, skal jeg dog lynhurtigt sige, at hvis der er nogle af jer, der sidder derude og kunne tænke jer at tage til en FIFA-turnering her på lørdag, så er der faktisk en i Odense. Det er altså HK FIFA Cup, som mange af jer sikkert allerede har hørt om. Måske er der nogle af jer, der har købt billet, så ses vi selvfølgelig derude. Der er link til den i beskrivelsen inde på deres Facebook, ligesom de har sådan en event, kan man læse alle tingene om det, hvordan man tilmelder sig, hvor det er henne osv. Det er altså klokken 10 på lørdag om morgenen Odense. Jeg kommer til at være der, JK kommer til at være der, FIFA Mad kommer til at være der, Opinji kommer til at være der, og faktisk så tror jeg også, at Fredberg kommer, jeg kan ikke lige love noget helt præcist, ellers så kommer begge lønner, som kender I sikkert også, I kender sikkert Kylekongen fra Twitch, mange af dem kommer i hvert fald, så vi kommer alle sammen til at være til stede på dagen. Jeg kommer til at sidde der og spille nogle for sjov hyggekampe mod jer, der har lyst til at gøre det, eller også så kan man bare komme og få taget billedet og få eventuelt få skrevet autografer, det er der nogen, der gerne vil selvfølgelig, så hvis I har lyst til det, så skal I velkommen til det. I kan også sagtens spørge alle de andre YouTubere derude, jeg kommer i hvert fald bare til at sidde og samtidig at spille kampe sammen med jer, kan man sige. Så hvis I har lyst til at tjekke det ud, så er der selvfølgelig link til det ned i beskrivelsen. Desuden skal der også siges, hvis man vinder turneringen, så kan du vinde 10.000 kroner. Og det er rimelig lækkert. Men i hvert fald, hvis det er noget for jer, så kan I som sagt gå ned og tjekke det ud ned i beskrivelsen. Jeg håber i hvert fald, at vi ses derude. Men over det, lad os bare komme i gang med videoen. Vi har altså en omgang nøglekampe her. Vi går ind på den. Vi kunne faktisk først og fremmest se her, at man får altså en stjernespiller guldpakke. Det er en 45K-pakke, så vidt jeg husker. Får man forklare den. Du får altså en spillerguldpakke for at klare den her. Du får en guldpakke for at vinde den her, eller for at klare den. En premium spillerguldpakke for at klare den her. Og en lille stjernespillerpakke for at klare den her. City mod Chelsea. Så lad os starte med den første allerede her. Napoli mod Roma. I hvert fald et klasseopgør. Roma, der tabte i weekenden til Milan, skal altså, kan altså meget gerne bruge en sejr imod mod Napoli her, for ligesom at sørge for, at de kan blive i top 4 og få den Champions League plads. Omvendt så skal Napoli også virkelig vinde den her kamp her, hvis de har nogen som helst forhåbninger om at vinde ligaen. Vi skal bruge Milan, så vi skal bruge Napoli. Så hvis Napoli rigtig gerne skal op og vinde ligaen, de fører med 1 point, mener jeg det er over Juve lige nu, så skal de altså vinde resten af deres kampe, uden at Juve også fucker op, kan man sige. Så i hvert fald en meget vigtig kamp for dem. Vi skal bruge Roma også, så har vi ham herfra. Okay, måske kan vi det. Hold samlet vurdering minimum 80, så vi skal faktisk bruge rimelig højt rated spillere. Vi prøver at smide ham ind til at starte med, ellers så må vi jo ud og købe en Roma-spiller i hvert fald. Vi skal bruge 6 spillere fra Serie A, så det kan vi i hvert fald lynhurtigt lige få sat sammen. Goalkeeper der, højre bak 80 rated, det er fantastisk. Vi har en CB her i Rugani, der er 80 rated. Også virkelig, virkelig lækkert. Har vi et venstre bak måske? Alexandro, han kommer jeg nok ikke til at bruge. Så kan vi jo måske sætte Lopez ind der i stedet for. CM kan vi i hvert fald godt tage Parolo til at starte med. Ellers kan vi tjekke, om vi har nogle lidt højere rated spillere, som bare generelt er midtbanespillere og ikke nødvendigvis en CM. Der har vi i hvert fald Sabonata. Fint nok. Vi har en højere kant egentlig, vi har kun en sølvspiller, vi har heller ikke nogen rigtig angriber. Har en Jan på venstre ving, så den er meget god. Men lad os lige se, hvad vi ellers har sådan bare fra CA, som vi kan sætte ind, som er højt rated. Der er faktisk ikke engang særlig mange. Shit, okay. Så tror jeg, vi gør det. Hov, ham er faktisk højere rated. Lad os bare lige se, hvor meget rating sådan kommer op på til at starte med. Og hvor meget kemi vi får. Det skulle i hvert fald meget gerne være nok ligegyldigt hvad. Her får vi i hvert fald 80 rating. Så det er vel bare et spørgsmål om, vi skal have opgraderet ham her, sølvspilleren her fra Roma. Så lad os egentlig få gjort det. Hvad med sådan en som De Rossi, han vil være fantastisk at få ind. Han går sikkert for en lille smule mere end normalt, fordi at han nok er. Der er rigtig mange, der bruger til den her i hvert fald. Vi får sgu ikke engang nok rating for det. Goddammit. Okay, vi behøver jo nødvendigvis ikke. Jeg tror faktisk, vi kan gøre det sådan her i stedet for. Det ville sgu da egentlig være meget nemmere. Hvorfor har jeg egentlig ikke tænkt på det? Lad os bare lave en helt anden front-trive. Fordi det behøver jo ikke at være fra Serie A. Så hvis vi gør det i stedet for, hvor har vi nogen fra? Vi har måske fra spanske liga. Lad os gå videre. Jeg kan ikke mange højt rated angreb. Jo, vi har Bakke. Carlos Bakke, den er faktisk rigtig god. Og en venstre ving måske. Kan vi finde en, hvis vi har... Lad os se, Valbuena. Det går faktisk op. Okay, fedt. Så kører vi det sådan her, sgu. Og så skal vi bare ud og have fat i De Rossi. Og så er vi faktisk allerede færdige med den første. Lad os se, hvor meget De Rossi han går for i hvert fald. Først og fremmest, please ikke, man sådan 4K, okay, fedt. Lad os prøve at se, om vi kan få ham til under 3K, yes, okay, han er så billig oven i købet, det vidste jeg faktisk ikke, at han plejer at være sådan alligevel en lidt dyr spiller, fordi han er sådan meget go-to CDM fra, hvad hedder det, fra CA. Man kan så også sige,
Han er blevet langsom med årene, og det er desværre bare blevet, altså FIFA er bare blevet til et spil, hvor hvis du har det bedste hold, så skal du nok vinde, ligegyldigt hvad. Så ligegyldigt, du er mega skrald i spillet, hvis du har fuld icon hold, så intet problem, så skal du nok gå fucking få elite i FUT Champions, det er fuldstændig vanvittigt. Men i hvert fald, vi klarer den, sætter den ind, og det var altså en ud af fire døren. Lad os tage, jeg tror den her Orlando mod DC bliver rigtig svær at klare, for jeg tror ikke, jeg har nogen fra nogle spillere, eller fra nogen spillere fra nogle af klubberne, er det jeg prøver at sige. Men lad os prøve at tjekke først og fremmest, vi gør altid, ja, så kan vi tage den derfra, men de kommer nok til at være lidt dyre, også bare fordi det kun er en 5K-pack, man får, så det er bare sådan virkelig fucking waste, det gør, men vi prøver at se ad. DC United har vi ikke nogen. Great. Og hvad har vi fra Orlando City? Vi har en. Okay, det er faktisk okay. Det kan jeg gå med til. Altså, jeg tror vel egentlig ikke, at det er fordi, at de er så dyre heller de andre. Hvis vi nu bare kunne få en goalkeeper eller et eller andet fra noget, enten noget Orlando eller fra DC, så skulle vi gerne kunne klare den her uden de allerstørste problemer. Så lad os gå ind og lige få kigget på det med det samme. Lad os prøve at kigge på en målmand. Why not? Liga kan vi i hvert fald starte med at kigge på, og der har vi MLS. Lad os gå ned og kigge på Orlando City allerførst. Det var der. Og please ikke være for dyr. Okay, nice. Please. Oh, goddammit. Han blev så snipet, før jeg kunne nå at få ham. Måske finde en ny. Okay, de er faktisk ikke engang så dyre. Jeg tror ikke, der skulle være rating på, så skulle vi måske ikke købe en bronze målmand. Fuck it, det finder vi ud af. Men nu har vi de to spillere, vi skal bruge fra den her lille lorte Orlando City klub, som er rimelig træls. Men det går i hvert fald. Nice, den lå der, når det kampe. Cool. Vi skal have 70 vurdering, så det kan vi sagtens klare. Også selv med en bronzemålmand, fordi vi kører selvfølgelig bare guld på nærmest resten af pladserne. De her får i hvert fald et hyperlink, som det kaldes. Og så skal vi jo sådan set bare have fyret nogle spillere fra nogle helt andre ligaer på resten af pladserne, basically. Jeg ved ikke, om vi har noget fra La Liga, måske. Lad os starte med det. Så vi kan få ham her en højre bak. Fedt. Højre midt, Theo, fantastisk. CDM kan vi i hvert fald godt få sådan en som Guilherme ind. Center offensive midt, Ganso, cool. Han trækker i hvert fald også ratingen op for den sags skyld, så det skal vi i hvert fald lade tænke på. Endnu en brasilianer, så vi får nogle grønne links, og det går faktisk fuldstændig op det her. Så skal vi jo sådan set bare have en helt random liga ind på den sidste side her. Der kan vi tage sådan noget som 3. Bundesliga, hvis vi har noget derfra. Jeg kan vide, om det overhovedet sådan, om vi kan bare gøre det sådan, fordi det ville jo være meget nemt at ligesom bare bruge nogle af vores random bronzespillere, vi har i klubben. Skal vi se, vi sætter altså Robben ind på CDM, Jens Robben, og vi får altså langt over den her vurdering, vi skal have oven i købet. Så pissefedt, vi får smidt nogle af vores lidt skraldspillere væk, kan man sige, på den her, så det passer mig sgu meget godt. Så har vi den anden sidste her, City mod Chelsea, en kamp, jeg som Chelsea-fan ikke ser særlig meget frem til, hvis jeg skal være helt ærlig. Vi starter med Chelsea. Der har vi masser af spillere, men ikke rigtig nogen, jeg sådan lige forestiller mig, at skulle bruge på den her squad building challenge. Måske noget, vi lige skal bare smide den ind, og så tager vi dem sgu derfra. City, skulle vi også, eller kunne vi også bruge noget fra, der har vi også bare spillere, jeg ikke rigtig gider at smide ind. Det er faktisk lidt noget pis. Hvor meget går Rüdiger for? Fordi jeg købte ham for 1500, så like, okay. Og han går sikkert for mindre oven i købet. Hvor meget går Bakayoko fra 1800? Like, det her spiller, jeg kan købe igen. Så det passer mig sgu egentlig okay. Og kan vide, om vi så, hvor meget rating skal man bruge? Så kan jeg bruge rating. Perfekt. Så skal vi jo have fat i ham hernede. Oliveira, det kan vi lige så godt gøre. Fordi så er det sådan set sorted, så det er jo faktisk intet problem. Vi har alle tre sjældne spillere oven i købet, og så vi skal bare have lidt flere Premier League-spillere ind. Men det er jo intet problem overhovedet, så det er faktisk, skulle faktisk være en meget nem challenge at få klaret her. Så vi bare gør sådan her. Jeg tror ikke engang, vi behøver sådan rigtigt at bruge Premier League over det hele, hvis vi nu bare lige gør sådan her. Det er ikke engang, fordi jeg har særlig mange Premier League-spillere i klubben faktisk, så det er sådan lidt skidt, at jeg bruger så mange, men okay, whatever. Angriberspillere burde vi i hvert fald have, heller ikke rigtig nogen. Vi skal bruge 90 holderen, så det er jo ikke lige fra fantastisk faktisk, at det er sådan her. Hvad hvis vi nu fyrer en fransk angriber ind op foran? Der kan vi jo gøre sådan her for eksempel. Fordi de får de links derop. Spørgsmålet er så bare, hvis vi nu tager en ganske almindelig venstreback fra Premier League. Hvilket vi, jeg håber vi har, men jeg er sgu ikke rigtig sikker. Lad os nu bare sige, at vi starter med ham her Wood. Så har vi, så kan vi sådan set bare have en keeper på. Og det kan vel næsten, behøves vel ikke engang at være fra Premier League, gør det det? Hvis vi nu lader være med at tage Ederson, når vi tager like ham her. Næsten, faktisk næsten, okay. Så det er lige før jeg vil sige, hvad hvis vi så er endnu smartere og tager en fransk center midt,
så kan vi jo tage ham her. Eller måske bare ham her Makengo ind. Og så går det op. Pissefedt. Det kører. Fantastisk. Så mangler vi kun en, og det er altså Lokomotiv vs. Spartak Moskva. En jeg i hvert fald er lidt utvivl, lidt i tvivl hedder det, på om jeg kan klare, men nu ser vi lige på det. Vi går ned til den russiske liga, og vi tager først og fremmest, hvem var det vi skulle have? Det var Lokomotiv Moskva. Der har vi, ja, fedt. Der er vi helt fire spillere fra, så det er intet problem. Og så kan vi gå hen til Spartak Moskva, hvor vi også har fire spillere fra. Så okay, jeg sagde, jeg var i tvivl om den, og så er det bare den, jeg har allerflest spillere fra. Så det er faktisk bare ligegyldigt. Vi skal bare have en 79 vurdering, så hvis vi nu bare fyrer ham her ind der, og ham her ind der. Minimum tre forskellige nationaliteter, så det burde heller ikke være noget problem. Han skal lige ud på højre bak. Sådan der. Og kan vide, om vi så bare klarer den med russiske ligaspillere på resten af holdet næsten. Det skulle lige før. Vi kan da smide ham herind, fordi så har vi alle tre nationer allerede klar. Skal vi ikke tænke mere på det? Vi mangler lige en venstreback også. Så kan jeg vide, om det giver nok. Ja, må ikke det gøre. Vi skal op til en offensiv midt i hvert fald. Der har vi ikke nogen. Eller hvad? Havde vi ikke nogen? Goddammit. Det er et problem, men det finder vi nok ud af. Vi kan i hvert fald smide ham herind også. Jeg ved ikke, om han rigtig går for noget. Jeg skal lige hurtigt tjekke faktisk, om vi bruger nogle af de her russiske spillere, der går for noget, fordi der er jo den her squad building challenge, eller ikke squad building challenge, altså den her russiske liga squad building challenge, som man kan få. Jeg kan ikke huske, hvem det er, du kan få overhovedet, men sikkert en eller anden vild en. Angriber fra den russiske liga, heller ikke noget problem. Så er det jo bare lige det her, vi mangler. Lad os se, om vi sådan har spillere, vi basically bare kan smide ind, hvis det endelig er, for det er jo lige før, men hvis vi nu gør sådan her, og like, I don't know, sådan her. Nej, jeg vil nok ikke bruge min. Jeg vil helst ikke bruge min sølvspiller faktisk, for jeg ved ikke rigtig, om det går for noget. Sådan her. Bum. Og ja. Okay, vi skal sådan set bare bruge vurdering nu. Så der skal vi selvfølgelig lige have nogle lidt højere rated spillere end faktisk have meget højere rated spillere end. Det har jeg faktisk overhovedet ikke lige tænkt over. Monique, vi kan forklare den også. CDM. Kan vi i hvert fald starte med at smide ham herind. Og vi kan smide Dennis op ind på venstre bak. Så går det allerede meget højere op. Og sidst på offensive midt havde vi ikke nogen igen. Sorry, det er mig, der fucker helt rundt i det. Han var der. Lad os se, hvor meget rating det giver. Please. Kun 76. Kun 76. Hold da kæft. Okay. Så skal vi lige have sat lidt højere rated spiller inden. Først og fremmest skal vi sætte ham der an måske. Hvad har jeg ellers egentlig overhovedet? Small off. Hvis vi nu bare gør det sådan her, har jeg nogle låste spillere også? Det ved jeg ikke, om jeg har. Nej. Så kunne man jo gøre like. Det var ikke. Hvorfor gjorde den det? Det var ikke meningen. Nej. Okay. Gør vi sådan her. Så er det derfor, den fuckede lidt op lige før. My bad. Sådan der. Angriber. Eller havde vi en bedre? Vi havde smaller faktisk på bænken. Vi skal tage ham, I guess. Hjælper ikke så meget. Rigoni. Mangler en rating. Kan vi måske lige få den fikset på den sidste her, please? Kunne vi ikke. Det giver heller ikke nok kemi. Goddammit. Hvad hvis vi nu? Hvad mangler vi helt præcis? Det er lidt et problem. Nå, men så skal vi vel ud og have investeret næsten lige før i en højt rated offensive midt. Det er rigtig træls. Det er faktisk utrolig belastende, at vi skal gøre det sådan, men okay. For netten ser jo ikke engang nok heller. Det er nok. Okay. Kan vi vide, om vi kan få en billigt her? Nico er not quite. Goddammit, skal vi ikke lide at søge efter ham? Okay. Nå, men det er i hvert fald sidste, og så er vi jo sådan set færdig med en squad building challenge her. Trods alt. Han går alligevel for en lille smule, men selvfølgelig ikke de der 8k, som han stod til lige før. Det var også fuldstændig sindssygt. Vi kan ikke finde ham til det her heller. Vi finder ham her. Det kan vi ikke komme. Please. Nej, okay. Det skal bare ikke rigtig gå vores vej i dag. Kan vi nu? Yes, sir. Nej, det var angriber. Oh my god, han lavede en angriber. Please sige, vi får nok kemi. Vi fik for nok kemi på den her, så tilter jeg rent faktisk. Så fucking tilter jeg. Please, kan vi fucking få nok kemi på det her? Lad os gå ind og kigge. Fuck. Nå,
Okay, jeg tror stadig, at vi har i klubben til faktisk at kunne lave ham om, fordi vi har så mange random positionsskift kort liggende. Angriber til CF skal vi først og fremmest bruge, og jeg tror det lige før, at det alene ville give nok kemi. Skal vi se. Det går lige præcis op. Let's fucking go. Okay, we did it. We fucking did it. Endelig. Det tog så også bare utrolig lang tid. Men sådan er det. We did it. Vi skal altså ind og have åbnet nogle packs. Okay, vi starter altså med toppen af poppen, og med toppen af poppen mener jeg en 5k pack, fordi de er mega elendige. MB4, vi får noget godt. MB4 er vores 5k pack, er vores bedste pack. Det håber jeg i hvert fald ikke, fordi så får vi et problem. Men nevertheless, vi starter altså ud med en 5k pack, og vi, ja, vi får bare random shit. Vi gemmer bare lige lort i klubben alligevel, fordi det kan gå ind i en anden squad building challenge, en anden skønne dag. Så endet problem der, vi hopper altså videre, hvad har vi egentlig ellers her? Vi har en spillerguldpakke, så vi starter selvfølgelig med den. Giver vel sådan set meget god mening. Ikke nogen, de her flere overhovedet. Vi får en Fenomet, vi får det lige der skulle, Kyprian, hvor vi lige var brugt vores squad bane lige før, så han kommer også til at være en duplicate, men han går vel for en ny smule, så vi kan sælge ham, og det gør Kamaradis faktisk også, tror jeg, fordi han er så høj rated, trods alt. Så why not? Vi tager måske, jeg tror alligevel, at den her er bedre end den her, så vi tager den her først, vi går altså sådan bygger op, kan man sige. Lad os se, hvad vi får her. Board, okay, spændende. Inform. Nice, fantastisk, det kan se, det bliver ikke en god inform. Det bliver altså en finsk venstre midt fra Legia Warszawa. Og det er altså Hammerleinen. Okay, så det var ikke ligefrem den bedste, men I'll take it. En inform, det er bedre end ingenting. Jeg literally tjent, hele squadbillingen challengen hjem. Jeg startede på ca. 50k, da jeg lavede den. Jeg kan kviksælge ham der for, ja, hvad, 10k eller sådan noget. Så er det allerede tjent hjem, så I'll take it. Sådan set bedre end ingenting. Lad os tage hold på den næste pakke her. Please et board igen. Let's go. Bliver det en inform igen? Det gør det ikke, men det kan måske blive noget andet godt. Vi får spansk i hvert fald målmand. Det ser ikke særlig godt ud. Når det er en spansk målmand, så bliver det enten De Gea eller fucking shit. Og det blev selvfølgelig fucking shit. Fordi du kan både få Asenio, og du kan få ham her Diego Lopez, og du kan få, der er en sikkert anden, jeg glemmer også nu. Så det er enten, så får du noget virkelig godt, eller så får du virkelig elendigt. Basically. Men i hvert fald, vi har den sidste pack her. 45k pack, stjernespiller guldpakke. Kom med det, EA. Giv os et eller andet godt i den her. Vi får ikke engang et board, okay. God fucking damn it. Okay, wow, Masuaku. Upgraded. Oh, han er blevet venstre wingback lige nu. Okay, det var meget weird, men hans kors er lidt ud til at være det samme, basically. Men han kan vel gå for et eller andet. Han går for et par kors, så det er faktisk decent. Men wow, er det vi i den bedste pakke? Ikke for en skid. Jeg blev helt hyped, fordi vi fik det der grønne der, men så er bare sådan, nå, det var bare fordi, at den har det der sådan udenpå, ligesom den her, basically, så det gør faktisk overhovedet ingen forskel. Men nevertheless, for vi får en inform, ved du hvad, I'll take it, bedre end ingenting, og vi har altså literally changed hele den her squad building challenge hjem. Men det var altså det for den her squad building challenge her. Jeg ved, det ikke er super populært på YouTube, men jeg håber, jer, der har set den, virkelig har givet den en chance. Jeg prøver sådan at snakke lidt ind og gøre det lidt mere interessant, kan man sige, så hvis det er noget, I nyder at se, så lad mig endelig høre om det nede i kommentarfeltet. Meget, meget, meget gerne. Jeg tager gerne imod feedback og kritik for den sags skyld. Så hvis I har et eller andet, I tænker, Krause, ved du hvad? Det der, det er ikke godt nok. Eller Krause, ved du hvad? Det der, det er fucking godt. Så skriv det endelig til mig, ligegyldigt hvad det er. Jeg sætter bare virkelig, virkelig stor pris på det. Udover det, så er der også gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I er nye videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.